Okay, jamen det er lige noget nyt, jeg vil prøve her. En DVD-update simpelthen af de nyeste DVD'er, jeg får ind. Det er noget, jeg har set på YouTube, sådan nogle fra Amerika, jeg har lavet, så jeg tænker, jeg vil prøve lidt af det samme. Den første, jeg har her, det er Die Another Day 007. En klassiker, kan man jo sige. Jeg synes måske ikke, den er lige så god som den nye, eller de gamle, men det er en okay film. Den er med i det der nye Se og Hør tilbud. Så, men så har vi den her. Det er Hitcher, som jeg også lige har fået. Det er faktisk en fødselsdagsgave fra nogle af mine venner. Jeg har ikke engang fået den åbnet endnu. Jeg ved ikke engang, om den er god, men det får vi da se på et eller andet tidspunkt. Det er vel en eller anden form for gyser, tror jeg. Så har jeg den her. En Number 23 med Jim Carrey. Også en gyser. Umiddelbart en okay film. Jeg vil sige, jeg synes, da jeg har set det, der var bedre gyserfilm, jeg vil sige, jeg var rimelig overrasket over, at Jim Carrey han faktisk kunne spille gyserfilm. Så det var en okay film, jo. Så har vi Spider-Man 3. Ude af mærkefilm. Den er rent faktisk åben. Lige se. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg ikke har fået pillet plastikken af den endnu. Fik den ret billig i Stereo Studio for kun 100 kroner. Så det er Special Edition 2 CD. Så det er udmærket. Den er faktisk rimelig god. Selvfølgelig sige, at eller man kan jo diskutere om etteren eller toeren var bedre, men jeg vil jo så i hvert fald sige, at treeren, det var helt klart den fedeste. Så, og så var jeg faktisk rimelig overrasket, da jeg gik ind i Fona forleden dag, da jeg kunne få for det første Saw 3 og Saw 2 for begge to for 30 kroner. Det er jo rimelig billigt faktisk. Jeg ved ikke, om man lige kan se. Ja, 30 kroner. Og det tænkte jeg, den ville jeg egentlig gerne have, fordi nu havde jeg jo købt etteren i England, så jeg tænkte, jeg kunne lige afslutte min trilogisamling her med ja, 203'eren. Så det var en rimelig billig måde at få det gjort på. Så har vi min nyeste Indiana Jones, det Adventure Collection, som har alle de tre sidste, eller ja, de tre gamle film af dem. Udmærket. Jeg vil sige, prisen den var 180 kroner, tror jeg, eller sådan noget. Og det er jo okay for alle tre film, altså. Man gav sig lidt mere for at få sådan en hardcover med i forhold til, hvis det var, man bare havde købt dem standard, så kostede det kun, hvor der 50-60 kroner, eller sådan. Jeg kan ikke lige helt huske prisen. Så er der Transformers. Også et dejligt køb i Fona til 50 kroner med det her skinnende flot cover på. Og filmen er jo møgfed, jo. Så han hedder ham skuespilleren Shia LaBeouf. Jeg tror det er fransk. Han plejer at være rimelig god i nogle film, og jeg synes han var excellent i Transformers, må jeg nok sige. Det er den fedeste film, jeg har set i længere tid, så den glæder mig godt nok til, at den kommer på, eller toeren kommer på i biografen. Så har jeg købt, jeg erklærer jer nu for Chuck and Larry. Det var sådan en okay film, jeg vil sige. Det var sådan en, jeg tror den kostede 50 kroner i Blockbuster som brugt film. Det var også udmærket. Altså, det er ikke ligefrem film, jeg gad at bruge penge på, bare for ekstra materiale, men det var da meget sjovt. Jeg var lidt skuffet over den faktisk. Og så er der Ocean's 13, som jeg fik med i købet. Til jeg erklærer hernede for Chuck and Larry. Tja. Det er også en okay film. Jeg vil sige, 1'eren og 2'eren, de var faktisk federe, men 3'eren, den er meget fed. Altså, jeg ved ikke rigtig, om jeg vil vælge 2'eren frem for 3'eren. Jeg synes måske er 3'eren lidt federe end 2'eren, men det er nok en smagssag. Men det var sådan set det nyeste, jeg har fået. Jeg regner med, at jeg har nogle flere DVD-film på et tidspunkt, men nu kan vi jo lige starte med at lave den her på dansk. For at se, om der er flere, der vil se, hvad jeg ellers får ind.
Godnat.